Hej og velkommen til Unisport WebTV, som i dag skal handle om UniID. Vi får nemlig besøg af Anders A.C. Christiansens fra Lyngby Boldklub, som kommer forbi og skal have skrevet på sine fodboldstøvler. Og så bagefter så tager vi også lige en lille snak med ham om, hvorfor han egentlig spiller i de her Adipower støvler, som han har med ind i studiet om lidt. Så lad os få ham ind og høre, hvad han skal have skrevet på sine støvler i dag. Nå, Anders, velkommen til. Det er fedt, ja, du gider kigge forbi. Du skal jo have skrevet på dine støvler her med UniID. Og hvad skal du egentlig have skrevet på dem? Jeg har taget det lidt klassiske. Jeg skal bare have skrevet min initial, ja, som er AC, ja, og så mit spilnummer, som er 21. Det er jo den dybt klassiske i hvert fald, ja, men den virker også hver gang, kan man sige. Det er jo det. Hvorfor lige AC 21? Jamen, jeg er jo efterhånden blevet kendt som AC, og ja, ikke som Anders Christiansen. Der var selv nogen i min egen boldklub, som ikke stort set kendte mit fornavn på et tidspunkt. Så ja, du har også bare AC på trøjen. Jeg har AC på trøjen, og alle mine venner kalder mig AC, ja, så det er meget oplagt. Så det er også et oplagt valg, ja, ja. Men skal vi ikke gå ned og se på, hvordan det kommer til at se ud på støvlen? Det synes jeg, vi skal. Super. Nå, AC, så fik vi skrevet på dine støvler. Hvad synes du om resultatet? Jamen, det er super fedt. Det er noget, noget jeg har glædet mig utroligt meget til, og altid, jeg vil altid have haft det, men jeg har aldrig fået det gjort. Så Nej. Nu er det sket. Og det er i hvert fald noget, man lægger mærke til, kan man sige. Det går lige ind i støvlen, så det er super. Jamen, det er fantastisk. Godt at høre, du er glad for det i hvert fald. Nu har jeg heller ikke lade være med at bemærke, at du har taget din Adipower med. Og du har jo sådan tidligere spillet i den her Nike R10 Ronaldinho-støvle. Og også en Adi-serie, som man har set deri. Men hvorfor er valget lige faldet på en Adi-power? Jamen, nu har jeg givet den her støvle en chance. Jeg synes, der er den sidder for det første godt på foden, ja, som er noget, jeg synes er rigtig vigtigt. Og så er der et godt touch i den, mm-hmm, som også er relativt vigtigt. Det må man sige. Og så i forhold til, den er lidt tungere, og det er egentlig okay, synes jeg, at man kan mærke, at man har en støvle på. Og det er jo heller ikke så markant igen i forhold til Adi-serie. Nej, det er jo det. Den har fået en let sol, så den er jo stadig let. Ja. Er det den støvle, vi kommer til at se dig i fremover, eller skifter du stadig lidt rundt? Jeg skal lige finde den helt rigtige støvle, men ja, jeg ved ikke, om det skal være den her, eller om det skal være Adi Zero eller Adi Pure endnu. Nej. Men nu giver vi den her en chance. Nu ser vi, hvad der sker i hvert fald. Så hvis det stod til dig, så ville du helst gå tilbage til R10-støvlen? Ja, eller hvordan? Det er svært at sige, men jeg har været utrolig glad for den, og det har været den bedste støvle, jeg har haft indtil nu. Ja. Men jeg håber at finde min nye bedste støvle og spiller i den i mange år. Det kan være, at den ligesom kommer til at vokse på dig, så du bliver rigtig glad for det. Ja, det bliver dejligt. Det håber jeg. Om ikke andet, så håber vi, at du finder din rigtige støvle og kommer til at score en masse mål ind. Og vi skal nok lige holde øje med det her UniID på dem, og nu du brager den ind fra 30 meter her i den kommende tid. Ja. Om ikke andet, AC, så skulle du have mange tak for, at du kom forbi. Men inden du går, så vil du meget gerne teste de her splinter nye Metasocks, som jo handler om, at der er den her latex ting på sokken, så man blandt andet ikke slår sig, ja, når man nu spiller. Så den får du lige med en gang, ja, så du kan prøve at spille med den. Glæder mig til. Og se, hvad du siger til det. Det kan være, at jeg dunker lidt mere, så. Det kan være i hvert fald. Ja. Det kan hjælpe, når du skal sparke den ind fra 30 meter. Måske 40 endda. 40. Og mega gerne, AC, det var en stor fornøjelse at have dig forbi, og så håber vi at se dig score en rigtig masse mål i dem her. Ja, tak. Og til dig derude, så håber jeg, at du har nydt at se med her, hvor vi har set AC få skrevet på sine støvler. Og hvis du har noget, en kommentar til støvlerne eller et spørgsmål, jamen, så er det bare at skrive i boksen lige her under billedet. Det var alt, hvad jeg havde til jer for i dag, men du må have det godt, til vi ses igen her i Unisport WebTV. Hej så længe.